Stompi har engang sagt, jeg synes, vi er sat her i verden som store børn, der bare skal lege på den pæneste og bedste måde, så længe det hele var. Han havde tegnet og malet, lige siden han var dreng. Det var en vidunderlig leg, som han aldrig blev træt af, lige meget hvad han ellers foretog sig. Men der var jo mange, mange andre ting, der skulle prøves. Der var også skuespiller, men det skulle være noget. Teatret var ikke det, han havde forestillet. Så var der film. Han var med lige fra begyndelsen, da Ole Olsen grundlagde Nordisk Filmkompagni. Her spiller han Røveren i Røverens Brud fra 1907. Vi var en lille flok glade unge mennesker, som morede os store. Det var herlige dage. Uden primadonnaer, stjerner og funkelende biler. Når arbejdet var færdigt, tog man pænt hjem med en sporvogn. Og det kostede 10 øre. Men mon ikke kabaretten var den bedste leg. Her kunne han jo helt og holden selv bestemme, far. Hvad har jeg nu ikke lavet i min tid, lille Petersen? Der er gået af helvede til. Jeg har haft to vaffelbagerier. Det ene var slukket, og det andet værelser i Lomion. Så fik jeg den skægge dame. Han døde. Ja, og så fik jeg dig. Dig var der ikke meget grin med. Du skulle ligne en prins. Og du ligne en vidtjord. Ja, det er med bogen, siger. Det var samme barokke humor, der kom til udtryk på kabaretscenen og i hans tegninger. Men ikke altid. Det hente, at virkeligheden trængte sig for stærkt på. Grum virkelighed og harmløs leg. Der var plads til det hele. Med fotograf Wieghorst begyndte han omkring 1920 at lave tegnefilm ved siden af alt det andet. Og alt hvad han lavede, morede ham selv akkurat lige så meget som det morede publikum. Og publikum elskede ham. Populariteten havde sin pris. Han kunne ikke vise sig nogen steder, uden at folk genkendte ham, og under tiden generede det ham meget. Da han samtidig havde sin drøm om at blive en rigtig kunstmaler, forsvævede det ham, at han måske gjorde bedst i at trække sig tilbage til en fredelig og rolig tilværelse. Men lysten til at optræde var stærkest, og det varede mange år, før han sagde scenen farvel. Først 1936 skete. Da havde han købt en villa på en stille vej på Frederiksberg. Her trak han sig tilbage. Gøjleren var blevet borger i Sokkelund her. Han levede meget stilfærdigt. Undgik enhver form for større selskabelighed og kom kun sammen med nogle få udvalgte venner. Hver dag spacerede han punktlig, altid samme tur, og hyggede sig resten af tiden i sine stuer.
Denne evige drøm om at slå igennem som maler kom aldrig til at gå i opfyldelse. Han udstillede flere gange og opnåede også en vis anerkendelse, mere kunne det ikke blive til. I øvrigt malede han altid kun periodevis, og det blev heller ikke anderledes i de senere år. Maleren måtte vige for humoristen. Langt det meste af sin tid tilbragte han ved arbejdsbordet. Her skrev han sine mundre historier, sine aforismer, som han kaldte fluer. Og frem for alt tegnede han, og det var tegneren Storm P., der fik det største publikum. Humoristen var klovn i manegen, men en rigtig klovn har to ansigter. Og det gjaldt også for Storm P. Det andet ansigt viste han sjældent, men det kom til syne i den lange række tegninger og billeder, han hele sit liv lavede parallelt med sin humoristiske produktion. Og de hører med i det samlede billede af kunstneren Storm P. Bestilling at være klovn? Nej, ikke når man ved, at man er det. Livet er en cirkus. Man kommer ind, bukker, løber rundt, bukker igen og går ud.